Nu har vi kigget rigtig meget på cellemembranen, og jeg håber, at I har fået rigtig godt styr på alle de forskellige transportprocesser, som der sker i cellemembranen, sådan så at vi her på vores oversigt over cellens bestanddele kan se et flueben her ved cellemembranen. Og så vil vi gå videre og kigge på nogle af de øvrige bestanddele. Først meget dominerende her er jo selve kernen, som omgiver vores DNA i cellen, men som også har de her kerneporer, som der kan komme store molekyler igennem. Her har vi også et billede af vores cellekerne. Vi kan se de her kerneporer som sådan nogle prikker her på overfladen. Og inde i selve kernen kan vi se, at der ligger vores DNA. Her er det så organiseret som kromosomer. Og så ligger der også et område, som hedder nukleolus, som blandt andet har betydningen, når det er sådan, at vi skal danne noget RNA, som skal bruges til ribosomer. Der går sådan en informationsstrøm fra cellens eller fra kernens DNA, og så ud til de steder, hvor der skal dannes proteiner. For DNA'et koder for, hvordan at proteinerne skal se ud. Så det første, der skal ske, det er, at DNA'et aflæses, og der bliver dannet et mRNA, et messenger-RNA. Derefter vil messenger-RNA, det vil blive transporteret ud igennem de her kerneporer, ud af kernen, ud i cytoplasmaet. Og der vil det søge hen til ribosomerne, hvor det er sådan, at proteinsyntesen den skal foregå. Ribosomerne, der sidder langt størstedelen på de her lille membraner, som der hedder det endoplasmatiske reticulum, eller bare kaldt ER forkortet. Og lad os lige kigge lidt nærmere på de her ribosomer, hvad de består af. Her er igen en figur fra Jubio, hvor vi kan se, at der er en lille subunit og en stor subunit, som så ligesom bliver sat sammen og udgør det samlede protein. Og den her RNA-streng, den vil så sætte sig fast ind imellem de her to subunits her. Og når den først sidder der, så begynder aflæsningen, og så begynder ribosomet at indfange de aminosyrer, som der skal bruges til at danne proteinet, og sætte dem sammen, sådan så de danner sådan en fin perlekæde her. Og tilsammen udgør den her aminosyrekæde altså et protein. Den aminosyrekæde, der er blevet lavet her, den vil typisk ende inde i membranen her, inde i ER-membranen. Og den er ikke helt færdig, så derfra vil den blive sendt videre over til Golgi-apparatet, hvor det er sådan, at færdiggørelsen af selve proteinet sker, inden at det er fuldt funktionsdygtigt, enten inde i cellen, eller det bliver eskorteret ud til cellemembranen og frigjort, hvis det er sådan, at den skal bruges et andet sted. Så nu mangler vi blot at se på mitokondriet. Det er det sidste, der er tilbage på den her figur, som viser en dyrecelle. Mitokondriet består af to membraner, som har den samme opbygning som cellemembranen, så altså sådan et dobbelt fosfolipidlag. Vi har den ydre membran her, som er det mørkerøde, og så har vi den indre membran, som er den orange streg, der går her. Og vi kan altså se, at den indre membran, den er stærkt foldet og har altså et meget, meget større areal end den ydre membran. Og det er fordi, at den indre membran, den har en helt særlig funktion. Den spiller nemlig en helt central rolle, når det er sådan, at vi skal lave respiration. Respirationen er jo den her proces, hvor det er sådan, at cellen den tager noget glukose her og noget ilt, og så bliver det forbrændt, så der bliver dannet CO2 og vand. Og det vigtigste af alt, det er, at der bliver dannet en hel masse ATP, som er det energi, som cellen kan bruge til sine livsprocesser. Bogen er inde på, at respirationen ikke er nogen simpel proces, men at den rent faktisk består af 3 delprocesser. Det er ikke noget, I skal hænge jer så meget i på nuværende tidspunkt. Vi kommer til at kigge nærmere på dem senere. Men når de nu er lige nævnt, så vil jeg også lige nævne dem, at det dels er glykolysen, som der foregår herude i cytoplasmaet. Og så har vi citronsyrecyklus, som der foregår herinde i det hulrum, der er inderst inde, det der hedder matrix. Og så har vi den sidste delproces, som hedder elektrontransportkæden, og det er netop den, der foregår her i den indre membran, og derfor det er vigtigt, at den har sådan en rigtig et stort areal, den her indre membran. Planteceller har jo også grønkorn,
Udover at de også har en cellevæg, som vi også har snakket om. Men lad os lige kigge lidt nærmere på grønkornene. Grønkornene består også af en dobbeltmembran. Der er en ydre membran her og en indre membran. Og helt indeni er der faktisk også nogle membraner, som danner sådan nogle stakke, som man kalder thylakoidmembraner. Og vi har nogle hulrum, som der ligger ind imellem de her thylakoider. Og i grønkornene, ja, det er der, at vi så har fotosyntesen, at den foregår. Så planterne tager altså CO2 fra luften og vand, som de typisk optager gennem rødderne, og får det bygget sammen ved hjælp af noget sollys, noget energi fra sollyset, får de det bygget sammen, så vi får dannet glukose og noget ilt. Det foregår inde i selve de her thylakoidmembraner, og kan igen deles op i 2 delprocesser, som vi skal kigge på et senere tidspunkt. Noget man kalder en mørkeproces, og noget man kalder en lysproces.